Hvad er det, jeg gør forkert? Hvorfor lytter hun aldrig til mig? Hun er bare ligeglad. Prøv at se, jeg fik 7. Ja, det er flot. Gå op og læs noget mere, så kan det være, at du får 10 næste gang. Men jeg har brugt virkelig lang tid på den her. Prøv at se, jeg har vundet fejrepokalen. Ja, det er flot, men det betyder jo ikke så meget godt. Det er jo, jeg har kæmpet hårdest for den. Ja, men jeg siger jo også, det er flot. Mor, jeg har lavet hvad? Det skulle du ikke have gjort. Jeg har spist på arbejdet, fordi jeg arbejder sent. Nå. Du kunne måske sætte dig ned og hygge dig lidt selv. Måske en anden gang. Jo. Hvad fanden sker der, mand? Så hende der Maria til festen i går. Nå ja, hende der den frække blondine. Hun er fint nok. Kan I ikke sådan snakke om det på et andet tidspunkt, måske? Hold nu din kæft, jeg siger hvad vel. Slap lige af, bror. Vi mente bare, hun var lækker. Ja, det siger jeg jo. Kan du sammen der stjal noget fra mig? Jeg tror, han sagde helt rødvin, bare sådan. Prøv at se. Oh shit, det var ham der, den lille søde. Jeg havde dem, der Ham den har ikke sat højt. Har du fået det igen? Han har på stoppet 100 p. Den var dyr jo. Det er Fucking dyr. hun døde af kræft. Hvad har de forældre sagt? De har ikke sagt så meget, de har faktisk fortalt dem. Min far prøvede Der er også stjålet penge og sådan noget. Hvad fuck laver jeg egentlig her? Her er min bror. Ja, tak. Ja, tak. Smutter gutter. Og så bliver det bare en firkant, kan jeg mærke. Igen eller hvad? Og du har faktisk ret, det er måske lidt den gamle. Ja. For jeg skal fandme aldrig røre dig, mand. Du vil ikke tjekkes igen. Hvad fuck? Hvad laver han, mand? Hvorfor har jeg lidt tid til mig? Du har lige stolt over, hvad jeg gør, uanset hvor god jeg gør. Jeg gør virkelig mit bedste. Jeg bruger virkelig lang tid på det, jeg laver, og du er bare ligeglad. Jonas, altså, jeg er ikke ligeglad. Jeg har virkelig noget, jeg skal nå inden kl. 22. Jeg bruger virkelig lang tid, og altid... Ja, det er fint nok. Du kan godt blive bedre, og... Kan vi ikke snakke om det en anden gang? Jeg har Nej. virkelig noget, jeg skal lave. Nej. Men Jonas, sådan er det altså nødt til at være lige nu. Vi bliver nødt til at vente til at snakke om det på et andet tidspunkt.
Jeg hedder Pia, og jeg er læge her på afdelingen. Og jeg skulle bare lige sige noget om din søn. At det ser jo ikke så godt ud. Han har jo bukket nakken. Nogle virvler i nakken, som ikke... Så det er ikke så godt, så han skal jo bare forholde sig i ro. Men det er ikke noget, han ikke får det bedre af, og han skal nok få det godt igen. Han vågner. Han vågner igen, det gør han. Det er bare slaget indtil videre. Undskyld. Undskyld, at jeg ikke har været der for dig. Hvis bare jeg kunne gøre det godt igen. Du kunne nå, ja. Jeg har så meget tør. Det er da godt, du har fundet ud af, at du rent faktisk har en søn. Så hvis du vidste, at din karriere ville optage så meget, kunne du bare lade med at få mig. Det ville ikke gøre verden til et meget bedre sted. Men det er jo selvfølgelig for sent nu.